Hej der venner, Mikkel fra Fiesto. Jeg vil lige bruge 30 sekunder af din tid, fordi jeg vil så gerne fortælle om den her Mads termojakke fra Qantas. Det er den, jeg har på her. Den er drøn lækker. Det er vores suveræn bedst sælgende termojakke til dato i hele shoppen. Den har nogle fede detaljer. Hold nu fast. Jeg tager den her. For det første, den har ribkant her ved hænderne. Og der er ribkant hele vejen rundt her ved kraven. Og ribkant om bagpå. Sådan her. Det kan du se her. Ribkant der. Og det du ikke kan se på billederne, det er, at der er udluftningskanaler under armene, så du altid får frisk luft, når du knokler ud af. Men se lige en gang her, som de færreste lige ved, så når man åbner den op, jakken en gang. Så herinde ved lænden, jeg håber I kan se det, der er et ekstra stykke, man kan folde ud med velcro-luk. Så hvis du sidder på et truk, du sidder meget ned, så kan du lige folde ekstra stykke ud, så du er ekstra beskyttet om ved lænden. Det er bare en mega lækker detalje, og til slut, så har du lige en brystlomme her med et Qantas logo her. Så Mads termojakken, to farver fra størrelse, altså to farver, det er mørkeblå og sort, sort som jeg har på her. Og den er fra størrelse ekstra small op til 4XL, så alle kan være med, der er ingen undskyldninger. Og hør nu her, prisen den har vi kun til 345 kroner. Følg linket ind der eller der eller der, eller hvor vi nu har linket. Gør en god handel, vi er klar til at hjælpe dig eller alle dine medarbejdere. Jeg håber vi ses på shoppen. Hej!